Når det handler om sundhed, er der brug for mere tid, ikke centralisering. Vi vil ansætte 1000 flere sygeplejersker, så der bliver mere tid til pleje og omsorg. Vi vil indføre en tjenestepligt til nyuddannede læger, så vi sikrer, at der er flere praktiserende læger i hele landet. Vi vil oprette nærhospitaler og gøre op med centraliseringen. Det er tid til at prioritere vores fælles sundhed og vores fælles velfærd.